Vi vil lige Isabella og Freja med igen. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 9.000 like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Og så får vi Bella med igen. Tyven har været forbi, og nu vil der skære dine mistede værdier over for forsikringsselskabet. Med MySkies får dit overblik over, hvad du har mistet. Slip for timer søgende gamle kvitteringer og billeder, og lad børnene se, at du har maksimalt med din forsikring. Besøg hjemmesiden eller hashtag, så er du sikret. Jeg er super! Det er osten i den røde kappe! Jeg er super cheese! Sejt! Sejt! 100% ost! Alle madpakker har brug for en superhelt! Så får vi lige Bella marsvinet med dem. Ingen, der har fået et bar. Det kan vi da nå endnu.